Hej og velkommen til Saurines Golf, en 18-hullers golfbane beliggende tæt på Murcia. Du kan spille her i forbindelse med at bo på Hacienda del Álamo eller på Mamenor Resortet. Det er en 18-hullers golfbane med waste areas, bunkers, greens i topstand og 18 huller, der generelt alle sammen er varierende og sjove at spille, uanset hvad for niveau man er på. Jeg vil især anbefale dig at spille her, når du har golfparken ved Mamenor eller Hacienda del Álamo, fordi det er af de fleste golfere anset som den bedste golfbane af de tre, man kan vælge imellem. Ligeledes så er det en af de mest konkurrencedygtige priser, vi arbejder med inden for Sydeuropa, så hvis man vil have en billig golftur, hvor det er til at være med og have det sjovt på alle sine golfrunder, så er det her et rigtig, rigtig godt bud.